mig, Maria. Hvad fanden er det? Ha! Gay! Hvad skulle lidt grimme i dag, Maria? Jo, tak, Hussein. Kom ind. Hvordan går det så? Fint nok, fruen hun er helt væk i dag. Var det noget med noget te? Ej, ellers tak, jeg skal ikke have noget i din kost. Du har med en kost, men han er støvsuger. Maria, jeg kan hjælpe dig. Du er syg. Jeg har noget til dig. Roligt, min hoved skal ikke have sådan noget. Roligt, det er bare slikkepind. Tak, Hussein. Hvad så forkoder? Styr din junkiehund. Var det galt med Maria? Asger, du kan ikke bestige konen i aften. Det er sgu fint nok. Jeg tager bare hunden. Fuck, jeg er lille. Ja, det kilder mig alle de rigtige steder. Nå, folk skal begynde. Jeg råber jeg. En pæk hår. Du skal stadig i morgen. Hvor jeg var så sød mod dig, så nu skal du gøre mig en lille tjeneste. Jo, men... Okay, så. Du skal få en lille udsøgt for mig. Er du okay? Tusind tak. Hvor har du dine penge fra? En junkie. Jeg mener, jeg kan ikke klare det mere.